når jeg selv læser bøger, så synes jeg, at der er en tone i teksten. Og jeg vil gerne have barnets tone i den her tekst. Det er den ene ting. Fordi jeg synes, det er en meget smuk, ren tone. Den anden ting er, at jeg synes, når jeg begyndte sådan, jeg har jo skrevet om i teksten meget i starten, og der har også været passager, hvor jeg har kommet sådan nogle voksne betragtninger. Og det ødelagde dels rytmen og tonen, men det gjorde mig også, jeg vil ikke sige uærlig, men mine forældres stemmer blandede sig, og folk, der huskede min mor og sådan så. Jeg synes, det blev mest sandfærdigt faktisk, hvis jeg holdt det, mit syns, sådan som jeg huskede, eller følelsen af at være barn i virkeligheden. Den følelse, synes jeg, gjorde det mere rent.